Mitose er celledeling i flercellede organismer. Mitose foregår ved, at en celle kopierer sine kromosomer og laver 2 datterceller. Disse celler er genetisk ens. Mitose er en eksponentiel vækst og er celledeling i alle celler, undtagen kønscellerne. Det vil sige, at når håret vokser og hudcellerne skiftes ud, sker det ved mitose. Før mitosen går i gang, skal der ske en fordobling af arvematerialet inde i cellen. Dette kaldes for replikation. Der bliver altså dannet en tro kopi af kromatidtrådene og centriolet. Centriolet er en organel, der kun er aktiv, når der sker celledeling. I profasen begynder kromatidtrådene at rulle sig sammen. Kromatidtrådene sidder fast i en proteinstruktur, som kaldes centromeret. Kromosomerne bliver tydeligere i kernen, og centriolet, som er blevet delt i 2, går imod hver sin pol af cellen. Under den tidlige metafase bliver kernemembranen nedbrudt. Centriolerne, som er i hver sin pol af cellen, danner tentråde, som sætter sig fast på centrometeret. Nu trækker centriolerne i centrometeret, så alle cellerne kommer til at samle sig i midten af cellen, som kaldes ækvatorialplanet. Under anafasen bliver centrometeret spaltet. Tentrådene trækker i hver sin del af kromatidtrådene til hver sin pol. Her begynder kromatidtrådene at rulle sig ud igen, og kernemembranen gendannes. Det er også under dette trin, hvor cytoplasmaen deles, så der endelig dannes noget, der minder om 2 celler i stedet for 1. Delingen er nu færdig, og vi har 2 separate enceller. Begge celler har nøjagtigt samme arvemateriale som modercellen, og disse 2 nye celler er genetisk ens. Der findes både fordele og ulemper ved mitotisk celledeling. Fordelen er, at cellen kan dele sig uden nogen partner, og derved sker celledelingen hurtigere. En ulempe kan være, at hvis en sygdom spredes i en organisme, vil alle cellerne dø, fordi de er fuldstændig ens. Man kan tage kemoterapi som et eksempel. Når der bliver sprøjtet kemomedicin ind i menneskeceller, vil kræftcellerne selvfølgelig dø. Men alt hår på kroppen vil som regel også forsvinde, fordi cellerne ikke kan tåle denne form for medicin.